Første spørgsmål. Hvor mange følgere har AC Horsens Akademi samlet set på deres Facebook- og Instagram-konto? Det rigtige svar er 3025. Det betyder 17 til det spil. Oj, nej. Vamos. No way. Spørgsmål 2. Hvor mange spillere er der samlet set på akademiet? Ja, vi er klar. Ja, det sidder. 86. 120. Det rigtige svar, det er 100. Så I vinder igen. Ja! Jeg sagde, at jeg havde løbet 30. Fuck det. Spørgsmål 3. Nu skal I lytte godt efter. Det kan godt være lidt et tricky spørgsmål. Hvor mange lamper er der på kunstbane nummer 2? Eller noget? Altså, lamper? Er det pæl eller lampe? Eller? Nej, det er 16. 24. 17. 24. 12. 0. Det rigtige svar er 12, og det er jo så mellem, så der er ikke nogen, der kommer i point. Hvorfor 12? Det er fint, at vi hvorfor 12? Fordi der er to lamper på hver master, der er seks master. Jeg tror, der er fire lamper på hver. Nej. Så indtil nu har U17 har 2 point, U13 har 0, U16 har 0. Så der er stadig der er to spørgsmål tilbage. Er I klar? Hvor mange år har teammanageren på U19, Jesper Mats, været i AC Horsens? Og det er år, vi snakker. Ja. 17. 16. 17. 43. 32. Det rigtige svar, det er 25. Okay, den sidste her, den er lidt tricky, fordi vi skal bruge 8 ting, og for hver ting, så får man selvfølgelig det rigtigt. Det er meget at vurdere, om tingene vurderes til at være rigtigt, så I skal skrive 8 ting ned på jeres tavle og papir. Er I med på det? Så der er altså 8, jeg kan godt afsløre, det er ingredienser eller ting, fordi det, I skal svare på nu, ja, I skal nævne alt, og det er alt det, der skal til for at lave den der legendariske sportsbolle, man kan købe over ved Helle. Og der er 8 ting. Hele tiden. Må man godt skrive forkert op? Ja, men altså, der er 8 ting, så du skriver 8 ting. Så du kan ikke skrive 400 ting. I får stille og roligt lov at læse op, hvad I har skrevet, så noterer jeg her og fortæller, hvor mange rigtige I har, så jeg fortæller ikke, hvad der er rigtigt. Okay. Så stille og roligt. Løg. Bacon. Gulerod. Agurk. Kylling. Samt bollen. Og så karrysovs. Og mayonnaise. Jeg venter lidt med at sige, hvor mange rigtige de har. U13. Løg, kylling, karry, gulerødder, rød, dressing, bacon og salat. Ank. Ja. Stille og roligt. Agurk. Kul.
kyllingebord. Kylling. Kajdressing. Brød. Bacon. Jeg har bare skrevet normalt dressing, så Karl kan slappe i. Så det der mirakel. Vi vidste heller ikke, hvad for en dressing det var. Det hedder mirakel. Jamen, det hedder mirakel. Vi siger mirakel. U 13. I har 6 ingredienser ud af 8 rigtigt. U 17. I har 7 ud af 8 ingredienser rigtigt. U 16. I rammer den spot on. Det er mayo, og det er ikke noget hvidløg. Det betyder, at U16 og U17, I er jo helt lige. Så I skal have sådan et spørgsmål i finalen. Er vi klar? Ja. Finale spørgsmål, det er afgørende. Hvor mange gange prutter en panda cirka om dagen? Sikker. I viser tallene til kammeren. Og siger, hvad I har skrevet. 137. Det rigtige svar, det er 143. Nej, det er løgn. Fuck, I er gode, mand! Det er så heldigt. Det er så heldigt. Det er så godt, det er så heldigt.